Niels, nu er vi tilbage fra landsholdspause. Kan du give en status på truppen? Har du alle mand til rådighed? Ja, næsten. Vi har jo altså vi har Wikstrøm ud stadigvæk. Det har været et stykke tid med skulderen, ikke? Og så har fik vi jo Skipper tilbage fra landsholdslejren med et lille riv. Det er ikke noget, der er langvarigt, men han er ikke på træningsbanen nu. Det forventer vi, at han er i næste uge. Og så er der selvfølgelig den langvarige historie med Peter Bjur, som vi stadigvæk kæmper lidt med. Men det er sådan set det, vi har ellers af alle andre fit for fight. Men Wikstrøm er jo lidt ude på græs, så det går fremad med ham trods alt. Ja, ja, det gør det, og operationen er gået som den skulle i skulderen, og der er ikke nogen problemer med det, men vi skal bare stadigvæk passe på, at han ikke kommer i for mange nærkampe, og den er heller ikke stærk nok til, at han må falde ned på den, så vi skal holde ham ud af alt dueller og sådan noget. Så, men han skulle være klar til at starte helt op, når vi starter i januar med fuld skrald. Men ellers alle mand klar efter sådan en landsholdspause, det er vel næsten det, man er glad for som træner, eller hvad? Ja, ja, det er klart. Altså, vi bruger landskampspausen meget til at load dem på den rigtige måde. Nogle skal have lidt ekstra krudt, og nogle skal deloades lidt, altså skæres lidt ned. Og så er det klart, at landsholdsspillere, der kommer hjem, altså det er selvfølgelig også vigtigt, at de kommer hjem i en god forfatning. Og er det så nogle sådan positive dilemmaer, du står overfor her frem mod Midtjylland-kampen på søndag? Ja, men det synes jeg, det er. Altså, jeg synes jo, vi det seneste lange stykke tid egentlig har spillet nogle fine kampe, og drengene har præsteret godt, og vi har jo stadigvæk skiftet meget ud, skal vi huske på, også i de kampe, vi har spillet, hvor vi har præsteret godt. Så der er jo mange, der byder sig til. Det er jo ikke bare 11 eller 12 eller 13, der byder sig til en startopstilling. Der er jo en hel del spillere, som byder sig til, og det er jo sådan set positivt nok, at jeg har noget at vælge imellem, som jeg synes er i flow. Og i forhold til FC Midtjylland, nu vandt vi den første kamp med 2-0 herude. Hvad lærte I af den, som I kan bruge inden kampen på søndag? Ja, men det var jo en lidt speciel kamp, hvor vi går ind og ændrer system ret tidligt i kampen, fordi at det ikke rigtig fungerer for os. Men det, man skal huske på, inden man sådan lige konkluderer, så spiller vi også med et andet system, når vi skal møde dem igen, er jo, at vi også blevet dygtigere til at håndtere vores system. Og noget af det, vi havde problemer med, var jo, at vi, jeg synes, vi var ikke fremadrettet nok i vores forsvarsspil, og så blev der for store områder på banen, hvor de kunne løbe rundt og genere os. Det synes jeg, vi er blevet bedre til, men selvfølgelig er det nogle overvejelser, at vi gør os i forhold til, at der var nogle ting, der vi ændrede systemet, som måske kan genbruges. Så der er nogle ting der, uden jeg vil gå sådan i detaljen med det, men der er nogle ting taktisk, som jeg synes, vi fik ud af det, som vi skal gøre brug af. Er det anderledes, når man går ind til sådan en kamp og ved, at man også skal, at I skal møde dem tre gange på en måned? Nej, altså den første kamp er ikke anderledes, men den næste igen bliver lidt anderledes, fordi det bliver med et meget kort interval, og så vil det jo være noget med, altså hvem lykkes med hvad i den kamp, vi lige har spillet, og hvordan skal vi reagere på det, og skal vi fortsætte med det, eller vil de prøve at dæmme op for det i den næste kamp, og så skal vi måske være lidt på forkant og gøre noget helt andet. Så der bliver sådan et lidt ekstra taktisk spil, når vi skal møde dem tre gange inden for tre uger, er det vel. Og lige her til sidst en lidt en afstikker. Michael Ure, skal jeg på landsholdsvæggen dernede. Hvor stolt var du, da du sad og så fjernsyn der mandag aften? Nej, men stolt og stolt. Altså, jeg var først og fremmest glad på Michaels vegne, fordi at han har knoklet rigtig hårdt for det her. Og det har ikke altid været en spiller, som man har set kunne nå op på det niveau og få den mulighed. Så det var mere en glæde over, at Michael er lykkedes at komme så langt, som han er. Men det er klart, som Brøndby-træner er man altid glad, når Brøndby-spillere er med landsholdet og kommer ind og får spilletid. Så det var da en god oplevelse. Tak for det, Niels. Vel, tak.